Dags alle sammen. Ja, dags. Nu vil jeg godt vise jer et trick, der hedder Cartoon 2. Og det er et meget fedt trick, og det kommer i den her indpakning. Desværre kan jeg ikke vise jer, hvordan jeg laver det på grund af nogle rettigheder og noget. Og min mere rumler. Fuck det. Kan I se, at han bevæger sig lidt for hvert kort, ham der tændstiksmanden. Det kan godt være lidt svært at se, men det gør han altså. Og hvis vi nu beder min kameramand om at pege på et kort, han godt kan lide. Spar 6. Ja. Du kan godt nok mærke, at du kan lide spar 6, men får det vent. Og det er så min egen metode, hvor jeg ikke kunne finde ud af den rigtige måde, man skulle gøre den på. Så fandt jeg ud af, at man bare kunne gøre sådan her. Så når jeg ruller dem igennem, så kan jeg tage det her kort frem og lægge resten ovenpå, så kan jeg tage det her, lægge det ovenpå, og jeg tager det faktisk ned, sådan, så du bare kan se det hele tiden. Så kommer vi så til det spændende. Kan I se ham med tændstiksmanden? Han går op i kanonen, tænder for lunden, kaster kortene, og så flyver han afsted. Og så griber han et kort, og det kort, han har grebet, er så spar 6. Det er et meget fedt trick. Farvel alle sammen.